Arbejder de med ligninger og brøker, men i denne uge har 10. klassen på Statsskolen i Aabenraa noget helt andet på programmet. De øver på livet løs på Statsskolen i Aabenraa. Fredag aften skal musicalen Love Is All There Is være klar til premiere. Det går rigtig godt. Der er ikke så meget kaos endnu. Alle 130 elever på Statsskolens 10. klassetrin er på en eller anden måde involveret i forestillingen, der skal produceres på kun én uge. Er det ikke lidt spild af god skoletid at spille cabaret? Nej, nu må du holde op da. Nej, det er det i hvert fald ikke, fordi det er jo personlig udvikling. Musicalen Love Is All There Is handler om forholdet mellem mænd og kvinder gennem hele livet. Hvordan er det at stå foran alle det her publikum og synge for? Jeg har ikke noget imod det. Jeg synes bare, det er mega fedt. Jeg har stået på en scene i mange år og sådan noget. Jeg elsker at synge. Så.